kender I det? Der er 2 dage til kamp, og det er en af de store, virkelig store mod Brøndby eller sådan noget der. Man kan godt blive en lille smule stiv, måske fordi man har trænet hele ugen, måske fordi man er en lille smule nervøs, men man vil bare spille, og man vil bare vinde. Mathias, det her er en film til skolebørn. De skal ikke vinde en skid. De skal bare komme i form. Du skal vise dem nogle smidighedsøvelser. Det gælder altid om at vinde, men det er rigtigt nok. Man kan altid blive smidigere, og det kan hjælpe en i sidste ende. 5 sæt til optagelse. Ida, Sanka, klar på sættet. Godmorgen. I dag skal vi træne smidighed. I sidder der foran jeres computer dagen lang og bliver måske lidt usmidig i ryggen. Så vi skal gå i bro. Og det gør man ved, at man lægger sig ned på ryggen, bøjer benene, sætter hænderne i med skuldrene. Og så går man op i en bro. Er du oppe, Mathias? Det er jeg i hvert fald. Det er godt. Vi tager det lige en gang til, så. Det knækker lidt derovre, synes jeg. Det må man sige. Hold da op, det er hårdt. Så kan jeg ikke mere. Godt gået. Tak skal du have. Det var ikke så dårligt af en fodboldspiller. Det må man sige. Jeg håber, det gik lidt bedre for jer derude, end hvad det gjorde for mig. Den anden smidighedsøvelse, vi skal lave, den er til benene. I tager en flaske, eller hvad I nu har, en bog måske. Stiller den på gulvet foran jer, og så gælder det om med hænderne på ryggen, at se, om I kan komme ned og røre flasken med næsen. Skal vi prøve? Lad os. Det er altså ikke i nærheden af. Kan du ikke komme ned? Er du alt for usmidig? Ja, det må jeg sige, men jeg kan en hel masse andet. Den ramte skraldspanden. Det bliver man ikke mere smidig af, det der. Men det er meget sjovt. Det er det.